Han er allerede startet. Halløj. Fulde. Nu skal I ikke lige skubbe til det her, vel? Nej, gør vi ikke. For det er nu, vi nemlig rigtig komme til at filme her. Det er lidt svært at rode det ud i. Ja, ved du hvad så? Dem, der ikke vil smage, det er nogle pyslinger. Det må jeg være, det må jeg være. Jeg kan ikke engang komme over, jeg kaster op, inden jeg kommer over. Der er sgu ikke nogen, som vil være kærester med os to, Claus. Vi kommer sgu til at hænge Vores sammen. to en halv på den. Du kan altså også godt lige hælde en lille snaps op til mig. Har du skidt bukserne væk? Nej, jeg var, det kan nogen, der vi var til surstrømninger. Thomas, det kan da ikke være værre end det tissetøj, der står rodet i oppe på slagteriet. Jeg vil hellere ligge i et byldespand og slikke mig om munden. Det gør lov dig det der. Kom hid. Jeg kan ikke komme ind. Kom ind, jeg kommer. Hvad er den lugt der? Det er bra mor. Du har godt duften det der. Det er noget af det, de skulle have brugt på noget virkelig i stedet for napalmen, og så er det bare pludselig affald til landet. Det er garanteret for, hvis de kaster den ud over Syrien for eksempel, så vil de gå ud med natchok alle sammen. De vil helt have lov med at slås. Vi skal også bare smage. Vi behøver heller ikke alt for meget andet på. Lad os nu se. Jeg tror, de har lov med at slås ned i Afghanistan også, hvis de får sådan et par dåser dernede til sig. For satan. Så er vi lige, hvad det her er. Ja. Skal vi lige have lidt skarp til dig? Det er så god hals. Så er der fri til kvinderne. Det står. Så kommer det ikke ud. Så mangler vi selvfølgelig en her. Nej, den er fint lidt af. Jeg skulle da 4 knive med. Jeg ved det. 4 knive med. Lad os nu se. Ja, det ligner sgu ikke sige de eddike og løg, som min mor lavede. Det må jeg da indrømme. Det var nok det mislykkedes. Altså, som min mormor lavede det måske. Mor lavede. For 60-70 år siden. I er dejlige henglemte. For satan. Altså, kan Roger få den ned, du, så bliver vi fan for at sige til. Mort for en hel. Jeg kom Vi ud behøver af heller det ikke der. at spise det hele. Det er det, vi skal se. Det er højdepunkt. Jeg håber, det smager bedre, end det lugter. Det er helt ærligt. Dengang jeg var ved at starte, når jeg var ude af fiskebrisling, så ville jeg lige så godt have gravet sådan et par stykker op fra lasten. Det er nogle af dem, der er lagt ned i hjørnet. Ja, det der, det brisling er også det Jeg er der. altså ikke sikker på, at jeg spiser kød. Det er skidt fisk, det er. Nu slår vi fisken i Østersøen. Det er skidt fisk, det Det er er det. Og det her, det er jo roven også. Ej, det er godt nok lækkert, den der. Jeg skal bare have indvej i. Ja, ved du hvad, der skal nok blive mad til dig, jo. Ja, Spisesøn, det hele. Ja, lige knap nok. Det her, det er vist sådan nogle rov. det ender med, det var lige frem også at spise. Det er over kamera. Det kunne være godt. En rødme kræft må man også godt lide. Kom nu her. Ja, så er det lige fint. Ja, Det gør jeg bare ikke. Det er en løsning. Det må jeg have lige. Du sidder i græt, og du bliver sådan en mand, der har på en cykel til det. Ja, du kan lige smage kål hals. der var godt. Ej, ved du hvad, vi tager Det skulle da pille bacon nu af. Jeg gider ikke slå bræk, men på rejsen. Det kan lugte de friskfanget. Ja, ved du hvad? For en par dage. Det er simpelthen, du. For en par dage siden, tror jeg, det var. Det der beneløg, så kan man da ikke få ud. Så kan man se, når man tager på mig. Ud, se, nu Jeg kommer aldrig ind i Amerika mere, men den er så færdig. Den er rigtig godt, så lugter ikke ret godt Prøv herovre. at tænke sig, hvordan jeg har sommer, når der godt bare. Det er sgu fint. der lovede Stine, at jeg skulle have Hvis jeg står i et kø, stykke jeg skal ud have en af billet det der til. knækbrød. Det gjorde jeg Der faktisk. koster sådan noget der. Jamen, jeg ved faktisk ikke, fordi det er uden at se ro. Så, nu ryger den Der ned. er ingen, der er Uden ingen sidste knækbrød. salgsdato på, eller sådan. Så kan du godt tage et billede. Nu ryger den ned. Nu ser vi, om den kommer op igen. Bedst det er Er bare I ikke klar? godt. Ja, er I klar? Ned ryger den. Jeg tror bare, Så er der ben, og så er der sild, og så er der alt muligt. Og det
smager ikke godt. Kom igen. Ej, du, han har drikket Ja, ind i men jeg dåsen. skal nok. Ja, nu tager jeg det her også, og så snapsen. Hvis du drikker det der ved, af dåsen, så får du det nok. Nej. Uden at Det brække. her, det er jo fandme mere skidt nå. Nu er det ned. Det må være dagens stik, vi kan huske. Så. Ned med det. Fløjt. Den Nej. Skål. er det godt, vi God weekend. Du skal ikke spare på, Svend. Der er masser af på maden der. Der er lige med op. Du skal sætte det godt det der. Ved du hvad? Jeg kunne godt lige tage en bid. Gider ikke være sådan. Jeg skal vaske mit tøj, når jeg kommer hjem. Fisk er sundt. Jeg skal vaske hele havnen. Hele havnen. Men jeg kan ikke sidde og nyde det sådan med alt muligt ovenpå. Så jeg kan også forstå, at vi prøver at svælte og helt og noget. Når jeg spiser, så går alt alligevel. Og den som er helt an for den anden, det har jeg an for. Så, tak for mad. Det smagte dejligt. Så. Det er lidt ligesom at suge en gyllevogn. Ved du hvad? Men det lugter altså også sådan lidt. Altså, jeg er glad, når du inviterer mig ud og spise, ikke også? Men altså, næste gang, så... Hvad? Det er åbenbart lager, der vi går ind i banken. Skal 5.000 eller åbner. Faktisk. Du har sendt sådan en til Jyllandsposten. Men altså, godt er det. Nej, nej. Nej, jeg må hente snaps til det andet bil. Det er så galt, man prøver at tænke sig også over. Det kunne... Altså, det smager ikke godt. Nej. Det smager ikke. Hvad så? Kom du på kronen senere igen? Hvis du finder sådan noget på underhylderen, så ved du, du har dusket en totalt tyk trunde, du. I brugt undertøj. Det er jo altså også derfor, ja, det var ikke sådan, at jeg har lyst til at sidde og nyde det mad. Ja, det skulle du prøve. Ja, fik du noget ned? Nej, det kan jeg sgu ikke. Jeg kastede op herovre lige før, og det var bare lugten. Ja, det var bare lugten. Så er det sgu også nogle Prøv at komme herover og stå lige her. Så er den god. Ja, det er jo lige det. Jeg har snart mave, kan jeg mærke. Hemmeligheden rokke for. Ja, Ja, sådan et eller og andet. Thomas, vi startede med at tale om rådne æg, ikke også? Det er godt. Du har gjort til sådan noget også, men det der, det Rødne æg er jo ikke delikatesse. Jeg kan godt forestille mig, at Grete, hun ikke gælder nysråber. Nyse. Nej. Nej, det er altså nok heller ikke lige noget, jeg vil sætte frem på sådan et... Mor, sådan her, for det er bare ikke det. Altså noget bare... Nej, pyha. Nå, Det skål. var en rygfinger. Det var den Jesus, han hævde op, dengang de havde gået over Ja, det tror jeg det faktisk. døde hav. Han havde åbenbart noget surstrøm, så var ikke nogen, der var sulten. Var det en fisk, der forventede 5.000 mand? Og da han smed ind i vandet, så spredte vandet sig. Det er så. Det var så modsat. Ja. Ej, det er fandme ulækkert. Hvem har fundet på at lave sådan noget der? Det er vores skyldige uge der. Ved du hvad? Nej, det kom så af... Nej, men Thomas, det kom så på nettet nemlig. Det var Ja, i de 16 års... første fisk der, og så lader de dem rådne lidt ind, at de putter dem i lagen, eller er det lagen, der gør, at de kommer til at lugte sådan Det noget? er saltmand, lagen, ja. der gør det. Det Det er er saltmand, fordi, ja. at rigtig fisk bliver mere saltet. Og så var det nemlig... Nej, jeg synes faktisk ikke, den er så galt. Den smager af rejsende gammel kammergær. Lidt sådan. Claus, kan du læse det på Mange år 10. Nej, men den rådenskab opstod nemlig fordi her for et Rådenskaben opstod i Sverige. år siden. Men jeg er glad og afbryde, for det er rigtigt nok. Så var det nemlig, at de havde lagt det i saltlag. Det brugte man jo også i gamle dage. Må jeg smage Men snaps? så er det kun, ja, Det så kan jeg er lige det klare. kun en halv saltlag.
Følg munden lidt. Hallo. Jeg hører efter dig. Det er kun en Velbekomme. halv Og det var med noget centimeter surstrømning. slag. Ja, Det er hyggeligt nu. vis